Hej og velkommen til TV2 News. Mit navn er Kåre Kvist. Vi har breaking news nede fra Tjernobyl, hvor vi har reporteren Peter Pallesen stående. Vi sender om til ham nu. Tak for det, Kåre. Jeg står her sammen med Igor Kakharov fra Rudev Universitetet i Batska i Ukraine. Og ja, vi står herude ved Chernobyl, hvor vi står ved reaktor nummer 4. Og jeg vil nu stille Igor nogle spørgsmål. Hej Igor. We are standing here at reactor number 4. Why are we standing here? Привет, ваша машина, я luft med safra. Okay, and unstable. What is the cause of the reactor number 4 being unstable? Forvedne sjodne, привет, я свидетель. Blowing up in the air. That's not good for the environment, is it? Losten skulle op med sådan, jeg ville tumatsum eller det var kamp. Thank you, Igor. Tak til Igor. Vi stiller nu tilbage til Kåre. Tak for det, Peter. Og nu videre til flygtningestrømmen fra de sydlige lande. Der kommer støj på, hvad det jeg hører nu. Vi stiller direkte op til Peter. Wow, der er sket helt vildt her. Reaktor nummer 4 er lige sprunget i luften, og man kan se, at der er ild over det hele, og folk er fuldstændig i panik. Jeg ved ikke, hvor jeg står her, men jeg kan ikke rigtig forklare det, jeg har ikke fået noget information. Det eneste er bare, vi holder jer informeret. Vi er desværre løbet tør for tid, så nu stiller vi op til Godmorgen Danmark. Godmorgen. Hej og velkommen til Godmorgen Danmark. Mit navn er Mikkel Krøger, og jeg sidder her sammen med Per Christiansen, som er kernefysiker på Syddansk Universitet, og vi skal snakke lidt om hændelserne i Chernobyl. Per, hvad skete der? Det der skete, det var, at tidligere i dag, der sprang reaktor 4 på det sovjetiske atomkraftværk i Chernobyl. Den sprang i luften, og den eksploderede, fordi at sikkerhedsniveauet på det her atomkraftværk, det var for lavt. Grunden til den var, at den sprang i luften, det var, at de skulle køle reaktor 4 ned. Den var simpelthen blevet for varm, og så gik det galt, fordi sikkerhedsniveauet var for lavt, og den sprang i luften. Ja, men hvad kan konsekvenserne blive, altså i selve byen og området omkring? Altså, der er jo så mange radioaktive stoffer i sådan en by, hvad kan ske? Det der kan ske, det er, selvom det stadig er ukendt, så regner mange eksperter, blandt andet mig, med at det kan blive en af de værste katastrofer i historien. Fordi at udover at det selvfølgelig er meget farlig stråling, og at atomkraftværker altid er sådan meget risky, så fordi sikkerhedsniveauet var lavt, og der ikke var en indkapsling rundt om den her reaktor 4 af beton eller lignende, som alle andre atomkraftværker de plejer at have, det gør, at den her eksplosion, der blev sendt radioaktivitet ud i atmosfæren rundt omkring byen Chernobyl. Og det vil gøre, at der i mange 100 år næsten efter den her ulykke, der vil der være ufrugtbar jord og giftigt og næsten umuligt at leve tæt på den her by. Samtidig med, at menneskerne, der var i nærheden, de vil få højt antal procentvis af 100 mennesker, der får kræft af forskellige former eller får genmutationer osv. Ja, tak fordi du ville være med, Per. Det var en fornøjelse. Det var min fornøjelse. Ja, godt. Og nu til mere alvorlige nyheder. Første luftbillede af Chernobyl efter ulykken er kommet. Det er Peter Pallesen, sidder i en udsendingshelikopter og er klar til det. Ja, jeg er Peter Pallesen, og lige nu flyver vi simpelthen over Chernobyl, og vi kan se her, at ødelæggelserne sker faktisk fuldstændig katastrofale. Jeg kan se her, det er reaktor nummer 4, som er eksploderet, og folk, der er simpelthen blevet taget nødsituationer i brug. Folk i en radius inden for 100 km er blevet evakueret, fordi at vi ved simpelthen ikke, hvor farligt det her er, eller hvad der kan ske. Så vi må også, man kan ikke være herinde for længe gange, så vi må faktisk også til at flyve ud nu. Så farvel. Som I kunne se i videoen, så er ødelæggelserne katastrofale, og noget, der vil gå ned i historien. Noget, som teenager i 9. klasse vil skrive et projekt om 29 år.
Det blev lidt koldt on set, så derfor har jeg taget min trøje på. Nu har et sidste indslag med Peter Palshøj, der fortæller om de økonomiske problemer ved eksplosionen i Tjernobyl. Goddag, mit navn er Peter Palshøj. Jeg er her for at fortælle lidt om den økonomiske krise, der er opstået efter reaktor 4 i Tjernobyl er sprunget. Det er nogle meget katastrofale katastrofer, og blandt andet er landbrugsjorden blevet ubrugelig, og der vil gå flere hundrede år før, der kan skabes gode dyrkede afgrøder, for at man vil kunne bruge jorden til rigtig ressourcestærk forretning. Blandt andet er der også kommet en kæmpemæssig tab af mineraler i jorden, og det gør også, at man ikke har flere minerale ressourcer i alt det dyrkejord, de har haft over i Sovjet. Blandt andet har de også tabt en masse arbejdspladser, når alle de her forretninger de er smadret. Så det kan man jo ikke gøre noget ved, udover at man må bare lade være med at have de her forretninger. Denne katastrofe har i alt kostet Sovjet i omegnen af 201 milliarder US dollars. Det var alt for Godmorgen Danmark den her gang. Ha' en god dag på arbejdet, og følg med om Tjernobyl-situationen på TV2news.dk. Dette program blev præsenteret af Hasbro. Sjove spil til hele familien.